Hej Thomas, og hej. Velkommen til denne her speciale podcast, der både kommer til at køre på guddommelig sex og dialog med universet. I dag skal vi snakke om det forløb, jeg har, eller den uddannelse, der hedder Past Life Academy. Men lad mig høre dig, Thomas. Jeg ved, at du er regressionsterapeut. Hvorfor valgte du at gøre det? Det er nemlig rigtigt, Dennis, og tak fordi jeg må være med i dag. Jamen, det har jeg glædet mig til. Jeg har haft ufattelig meget glæde af at have taget den her uddannelse. Ja, det startede egentlig med, at jeg havde nogle oplevelser af tidligere liv. Op igennem fra min ungdom og op til, jeg anede bare ikke, det var tidligere liv. Det var først, da jeg prøvede en regression, hvor jeg blev guidet af en terapeut, som tog mig igennem, når jeg oplevede, hvad det vil sige, komme tilbage til et tidligere liv og have de følelser og oplevelser, se hvad der sker og pludselig være i et andet menneske på et andet tidspunkt, men have alle følelser og tanker og alt det, der ligger bagved. Og det gjorde simpelthen, jamen, det fik min angst for døden til at forsvinde, og det satte det i gang inden i mig at holde op. Hvis jeg kan hjælpe andre med at få nogle af de samme oplevelser, fordi det ligger jo inde i os alle sammen, så var det da lige præcis det værktøj, jeg gerne ville have fat i, til at prøve at arbejde videre med. Og uddannelsen giver nogle fantastiske muligheder. Så ja. Jeg er med i dag for ligesom at prøve at give en kursists oplevelse af det. Fedt. Jeg er dybt taknemmelig for, at du gider at deltage igen. Vi havde jo en fantastisk special angående Open to Channeling-forløbet, som jeg ved, du også har haft. Ja, jeg var ved at være storforbruger af dine uddannelser, fordi ja. De hænger ligesom godt sammen i hvad skal man sige, den udvikling, man tager ind i sig selv, men også i den måde at se og forstå verden på, fordi man får ligesom et nyt sæt værktøjer til at virkelig at kigge på livet på en anden måde. Fantastisk. Ja, min historie som regressionsterapeut, den går en del år tilbage. Min spirituelle baggrund startede jo med, at jeg skulle starte det her IT-firma, som de fleste af lytterne nok kender til, hvor jeg havde en underlig mavefornemmelse. Og så blev jeg så anbefalet, at jeg skulle tage noget healeruddannelse, og det gjorde jeg så her på Reiki Center Møen, der er min nabo. Og da når man healede, så kunne man gå ind og fjerne smerter ved folk, hjælpe med at aflaste smerten og alt det, jeg synes, det var fantastisk. Via det forløb med healing, så begyndte jeg at opleve nogle stemmer, jeg ikke rigtig kunne kontrollere inde i hovedet. Der kom sådan, hvor jeg tænkte, okay, jeg har altid haft stemmer, men normalt kunne jeg få dem til at tie stille. Lige pludselig kunne jeg ikke få dem til at tie stille. Så anbefalede min lærer, at jeg skulle tage en klæverianceuddannelse. Så uddannede jeg mig som klæverjant. Og der var det, at der kunne jeg stille ind på folk, og så se, hvad deres relation var i tidligere liv. Så nu kunne jeg være til at nu fortælle folk, hvorfor de havde smerten, og jeg kunne hele smerten. Men det var ligesom, jeg manglede et ben i det her, fordi hvor jeg tænkte, de blev ved med at kalde det tilbage igen. Det var ikke rigtig dybt nok, at de fik at vide, at de var blevet halshugget. Det var ikke godt nok, at jeg kunne hele deres nakkesmerter. Det blev sådan ved med at komme igen. Så prøvede jeg så en regression selv, og så tænkte jeg, der var den, det tredje ben. Fordi det med, at man kan tage en person tilbage, og de selv kan gennemleve det, og selv opleve det, og så se, hvordan vores bevidstheder ændrer sig, og det fuldstændig bliver slettet for dagligt bevidstheden, hvor vi er nu. Det synes jeg var meget magisk. Så jeg begyndte at arbejde som regressionsterapeut, og på et tidspunkt så valgte jeg så at starte uddannelsesforløbet sammen med en anden en, der hed Robbie Kurdoff. Og jeg har så kørt videre nu her stadigvæk efter mange år, hvor jeg har Past Life Academy, hvor jeg uddanner regressionsterapeuter. For jeg synes, det er så fantastisk. Og en af de ting, jeg kan se, når jeg er rundt som transemedie, og spørger publikummet, tror I på, I har levet tidligere? Så stort set alle inden for det holistiske felt siger ja. Og det er jo fint nok, at man tror på, man har levet tidligere. Men der har jeg den vinkel, at hvis man tror på, man har levet tidligere, tror du så på, du kommer til at leve igen, Thomas? Ja, selvfølgelig. Godt. Og hvis vi skal leve igen, betyder det så den måde, vi opfører os på lige nu, har et aftryk i de næste opgaver, vi kommer til at møde, hvis vi ser linær? Ja, desværre. Ja. Og derved så tænker jeg på, hvis jeg kunne manipulere på en positiv måde med mennesker og sige, okay, du har levet tidligere, du kommer også til at leve igen, ville det ikke være fantastisk, hvis vi ændrede vores oplevelse og vores måde, hvordan vi valgte at behandle hinanden på? Fordi
Vi sørger for hele tiden at bygge karmiske bindinger op, hvis vi gør noget, der er ud over, hvad vi skal lære af selv. Så derved så bruger jeg så den her regression rigtig meget til at forløse ting, og synes, det er fantastisk. Jeg har ikke haft de store fobier. Jeg har ikke haft de store mønstre, jeg skulle ind og bryde på. Men en af de ting, jeg har brugt regressionens til rigtig, rigtig meget, det er, at når jeg møder et menneske, som dig, Thomas, hvor er det så, at jeg har denne her connection? Hvor er det, vi... Fordi nogle gange har jeg en følelse af, at jeg har modstand på nogle mennesker, eller jeg føler mig tiltrukket af nogle mennesker. Og jeg tænker, jeg kender ikke personen umiddelbart, logisk, så der må være noget andet. Og der er jeg gået ind i det. Og en af de ting, jeg var inde at se på, der var vi Shaolin-munke i et tidligere liv. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig sjovt at se, hvordan mønstre kan begynde at udvikle sig, og man har de her latente ting i det. Jeg har en, jeg havde på uddannelsen, en kvinde. Hun var direktørinde. Hun var rigtig, rigtig succesrig og alt det. Men i det her liv var hun blevet forladt af sin partner. Så selvom hun havde alt godt kørende i det materialistiske, så følelsesmæssigt var hun blevet forladt. Og lige pludselig havde hun så nogle kraftige knæsmerter i knæet. Og hun gik på hospitalet og blev undersøgt, og de kunne ikke rigtig finde ud af, hvad der var galt med knæet, for der var ikke noget med brusken, der var ingenting til. Og da hun havde rimelig god økonomi, så fandt hun et privat hospital over i London, der mente, at der var noget med nogle nerveskader i det her knæ, som de kunne gå ind og operere. Hun vælger så at få nogle regressioner, og der er vi tilbage i Frankrig i en del år tilbage, jeg tror det var i 1600-tallet eller andet, hvor hun var en meget, meget stolt kaptajn, på hest, og red ud og havde så et ret stort, flot, det var vel ikke slot, jeg ved ikke, hvad man kalder det, chateau, men det er jo der, hvor at hun havde en rigtig dejlig kvinde. Hun huskede sig selv som mand, som den her kaptajn, og hun var lykkelig gift, eller han var lykkelig gift i Frankrig med den her smukke kvinde, og rider ud og er den her kaptajn. På et tidspunkt, så rider hesten mod et klippefremspring, hvor at denne kaptajn får knust sit knæ. Og tilbage i den tid, så havde man ikke den mulighed for at operere, som vi havde i dag. Så han blev det, man kunne kalde krøbling. Han kunne ikke rigtig gå. Benet var ødelagt. Og han kom til at sidde i en kørestol. Da han kommer tilbage til sit chateau, så vælger hans kone at forlade ham. Fordi hun, nu var han jo ikke den her flotte ridder, som på den hvide hest. Og så blev han meget ensom og meget bitter på det her chateau, og opførte sig ikke særlig hensigtsmæssigt ud fra vores normer. Blev rigtig bitter mand i det her. Og i det her liv, da hun bliver forladt, så aktiverer det her mønster i knæet. At det gør ondt. Fordi det er den samme følelse af forladthed. Og da hun har været igennem de her regressioner, så siger vi farvel til hinanden, og jeg møder hende så 6 måneder efter, hvor jeg så spørger, hvordan gik det med operationen i London? Hvor hun nærmest gestikulerer mig til at sige, hvad mener du? Jeg er ikke blevet opereret. Hvorfor står du og siger sådan noget? Så må jeg tilbage og sige, kan du ikke huske, du var til en regression? Jo, men inden du kom dertil, havde du ondt i knæet og skulle opereres. Nå, det gik over. Lige snart jeg havde været i den der tilstand i Frankrig, så gik det over. Og det er det, jeg synes, der er så magisk ved det her med regressionen. Fordi vi har de her 4 dagligbevidstheder. Når vi sidder og taler nu her, Thomas, så har vi vores dagligdagsbevidsthed. Men vi har også vores ubevidste. Og det ubevidste, det gemmer alt fra denne her inkarnation. Fordi bevidstheden ser 360 grader, så den husker. Men vi har også det underbevidste. Og det underbevidste gemmer alle lag, eller alle tidligere inkarnationer. Og der er det igen med, når vi kommer højere op i vibration, jo mere vi udvikler os. Så de her lag mellem bevidsthederne bliver tyndere, og så kan ting sive op. Så når ting siver for det ubevidste op i det underbevidste, lad os sige, at det er højdeskræk, for den sags skyld, at det siver op i det underbevidste, så siger underbevidstheden til dagligdagsbevidstheden, vi er bange for højder, vi er bange for højder, vi er bange for højder. Man ved ikke hvorfor. Fordi det underbevidste ved ikke om, at det er noget, der skal ske, eller noget, der er sket.
Når man så tager og fører en ned i det ubevidste, tidligere liv, og man så finder ud af, du er faldet ned, det er sket, så den sivning af denne her følelse op i det underbevidste forsvinder. Og det vil sige, at det forsvinder fra dagligdagsbevidstheden. Og det er det, der er så unik, at når man har været igennem det her, så er man ikke engang bevidst om, man ikke har forbien mere, for den er bare væk. Den har ikke været der. Og jeg ved, du har også noget med nogle mønstre, som du har arbejdet med. Ja, jeg har jo haft klienter, hvor lige præcis det her med følelsen som aktiveringen af de her ting. Jeg havde en klient, som var tilbage i tidligere liv, hvor vedkommende var revisor og havde en masse rige klienter og passede ejendomme og deres formuer og forvaltede det. Og vedkommende var så kommet til at lave nogle fejl, altså ikke med vilje, men lave nogle fejl, som gjorde, at flere af klienterne, de mistede simpelthen de ejendomme og nærmest måtte gå fra hus og hjem. Og nogle af mændene begik simpelthen selvmord, fordi at de kunne ikke tåle at miste alle de her ting. Så revisoren her blev anklaget, i hans optik jo uskyldig anklaget, for at have gjort det her med vilje og for egen vindings skyld. Og det tog simpelthen så hårdt på ham, den der følelse af at være uskyldig anklaget, at han gik ind på sin kontor, og han havde en pistol i skuffen. Den tog han frem og skød sig selv i højre tænding. Og det var præcis i det område, hvor klienten konstant havde migræne, og aktiveringsnøglen var hver gang, at hun følte sig uskyldig anklaget. Så blev migrænen aktiveret lige præcis der, hvor skuddet var gået ind. Og samtidig var det jo også et selvmord. Og det er igen det her med, at når du har valgt i et tidligere liv at begå et selvmord, så ligger det jo som en latent ting, at det er en udvej, fordi det havde jeg prøvet at gøre før. Så der er selvfølgelig, der er mange aspekter af det inde i det, men det er især det her med, at det er følelsen, som egentlig er det interessante, når man er inde og kigge på de her ting. Og det er der, at aktiveringsnøglerne ligger. Så det er et super spændende felt at arbejde i. Præcis. Jeg har haft rigtig mange klienter, hvor vi er lige præcis med selvmord, hvor de siger, at det er jo ikke sådan, jeg har lyst til at begå selvmord, men der er en tanke, der er en energi, der siger, at jeg er træt af at være her. Og nogle gange, når man går ind og ser, så er det fordi, at personen har været presset i en tidligere inkarnation og valgt at begå selvmord, og så ligger det latent, at det er en mulighed. Og den er ret væsentlig, at man kan komme ind og se på, fordi senere i det her fortæller vi om overbygningen, og der ved vi i hvert fald begge to, at selvmord er ikke det optimale at ende sin inkarnation på. Men selve det her forløb, Past Life Academy, er bygget op over 4 weekender. Så på 4 weekender kan du blive regressionsterapeut. Selve teknikken tager ikke så lang tid at lære, men det handler om at nå den bevidsthed, at når ting ikke går, som præsten prædiker, så at sige, hvordan kommer vi igennem det? Så der er en masse viden om samtaleterapi og klienthåndtering og de forskellige ting. Men den første weekend, der kommer vi ind og får noget teori angående, hvordan vil det være det her med bevidsthed, og hvordan arbejder bevidstheden, og hvor ligger det henne, det her med de 4 bevidsthedslag. Men der bliver også lavet, jeg laver en gruppe-regression, hvor alle kommer tilbage og mærker et liv, og kommer igennem og ser det. Og så bliver der lavet en demonstration på en af klienterne den første weekend, hvor man kan se, hvordan det både følelsesmæssigt og energetisk kommer ind. En af de typiske ting, jeg har, det er, at folk fortæller mig, jamen I alle sammen tror, I har været prinser og konger og alt det. Jeg har været igennem rigtig mange regressioner med folk, op mod 1000, og jeg tror at måske, jeg har 5 eller 6 personer, jeg har kunne finde i historiebøgerne. Så jeg vil desværre sige, eller heldigvis, jeg ved ikke, hvordan det er, kære lytter, men hvor meget tænker du over, hvad du lavede i går? Lige præcis i går. Hvad for noget tøj havde du på? Hvad fik du at spise? Det gør vi ikke ret meget. Om 10 år, så er den erindring væk. Så mange af vores liv er det, man kan kalde almindelige eller bare liv, vi går igennem. Men der er en stor, stor læreproces. Og en af de ting, der satte et rigtig stort aftryk i mig, der er der en, der har kanaliseret
en energi, der hedder Set. Og i en af de bøger angående Set, fortæller Set om en tidligere inkarnation. Og der fortæller Set, at han har været en meget, meget stor, voluminøs dame, uden nogen tænder i munden, levede ude i skovkanten med sine, jeg mener det var 6 eller 8 børn, og var ikke det, man vil kalde særlig køn, men havde alle de her børn med forskellige mænd. Set fortæller, at denne inkarnation som denne dame, hver gang hun vågnede op om morgenen og var bevidst om, at ingen af børnene var døde i løbet af natten. Hver gang hen mod aften, at hun havde formået at samle bær og frugt og rødder, så de kunne blive mætte til om aften. Den taknemmelighed, den kærlighed, var den inkarnation, der havde lært Set mest om at være i det menneskelige angående følelser. Og der måtte jeg trække mig tilbage og sige, okay, denne inkarnation, hvor jeg måske er i dag, hvor jeg tænker, okay, la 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 la, og hvad så? Det kan være, at lige præcis i denne inkarnation udvikler jeg en egenskab, som min sjæl ser, at noget af det vigtigste, hvor man tænker, det er da ikke særlig glamourøs at være mor til 6 eller 8 børn med forskellige mænd, uden tænder og uden nogen ting. Nej, men det var lige præcis i den inkarnation, Set lærte om taknemmelighed og kærlighed, og det er ret store ting at lære. Der vil jeg jo så også sige, at hvis man kigger på det fra kursistens side, så netop det her, at den her uddannelse giver jo en selv muligheden for at prøve at komme tilbage til tidligere liv. Så man kan sige, vi får både værktøjen, men vi får altså også chancen for at få en masse regressioner selv, som jo er super værdifulde, ikke? Fordi det er, hvornår får man så... får man chancen for at arbejde så intenst med sig selv og få lov til at prøve alle de her ting sammen med andre. Så det er virkelig en rigtig god start på at få lov til at prøve at arbejde med sig selv, opleve de følelser og den måde tingene fungerer på, om du er et visuelt menneske eller du skal sanse dig ind i oplevelsen. Det er fantastisk spændende at tage hul på. Weekend nummer 2. Der er det, at du som klient eller som elev, der får du lov til at lave regressionerne. Fordi på selve uddannelsen er det vigtigt, at du når at få teknikken ind under huden, så du føler dig sikker med det. Så weekend nummer 2, der bytter du med en af de andre kursister, så du både får lavet regression, men du bliver også selv ført tilbage i tidligere liv. Og der har jeg bedt eleverne om, at sørg nu for at gøre det til noget vigtigt, det her du gør. Lad være med at bare gå ind og se på tidligere liv som underholdning. Men hvis du vælger at bruge det som terapeutisk redskab til dig selv, og sige, hvor står jeg henne i mit liv? Er der noget, jeg har forbier på? Er der noget, jeg har svært ved? Er der noget, jeg gentager? Er der nogle mønstre, der ligger i det ubevidste? Så prøv at gå ind og se på det. Fordi i løbet af uddannelsen, der får du måske 6 eller 8 regressioner. Men du laver også 6 eller 8 regressioner på andre. Så derved, hvis du vælger at bruge det som terapeutisk, så kan jeg garantere dig for, at du rykker dig på det menneskelige plan. På det ene hold, jeg havde, der havde jeg nogle kvinder, hvor at når vi talte manifestation eller hvad man ønskede at drømme, så kom de med et spørgsmål og sagde, hvis man nu ikke har prøvet det, hvis man ikke har prøvet det her med den sande kærlighed, den dybe kærlighed, trygheden, nærværet, det seksuelle. Hvis man ikke har prøvet det, hvordan kan man så manifestere det? Det er meget simpelt. Man laver en regression, hvor man beder om at komme ind og se denne her positive inkarnation, hvor alting var kærligt i balance. For når man kommer tilbage fra en regression, hvor man har de her ting, så er alle følelserne er lige så rigtige som de følelser, du havde i går. Og så er det nemt at se, hvad er det, jeg skal lære. Og der ved jeg dig, Thomas, at det er jo en af de ting, du arbejder meget med, med at få folk selvværd til at blive bedre ved at huske gode ting.
det at bevæge sig ind i positive inkarnationer er en fantastisk ting til at give folk en selvtillid. Man kan sige, at vi er rigtig mange, der søgende på, hvad er det, jeg skal, og hvad er min plan, og hvad har jeg evner. Så det er noget, der vi drømmer alle sammen om at finde ud af det. Det er at så sætte en intention sammen med folk, at nu går vi tilbage og finder en positiv inkarnation. Og så prøver vi at følge den hele vejen igennem og se, hvordan det var. Hvad var det for en evne, der foldede sig ud? Hvordan aktiverede man den? Hvad gjorde du inde i dig selv for at aktivere den? Havde du nogle ritualer? Og hvad gjorde du sammen med klienten? Hvad gjorde du bagefter? Og så den følelse, der er inde i dig selv ved at have udført det og gjort det. Og hvordan det har påvirket dig på en helt anden positiv klinge, hvor man siger, det vi ofte mangler er en tillid til os selv. Men det her har fået lov til at føle, hvad det vil sige at have tillid til sig selv og rent faktisk udføre ting med succes. Det er en fantastisk ting at føre folk tilbage til. Så det giver et boost til selvtilliden af de helt store. Det gør det i hvert fald. Og selvom den her tid, vi lever i, hvor at man med vores identifikationer af os selv, hvem er vi og hvad er det er, så er det meget sjovt, at når jeg har mænd tilbage i regression, og de husker sig selv som kvinder, så kan manden godt ligge og fortælle, at jeg husker mig selv som kvinde, og jeg ser sådan og sådan ud. Men når man kommer hen og møder sin livsledsager, så oplever jeg mange gange, stort set altid, at manden siger i tredje person, hun møder en flot mand. Han bliver ikke inde i kvinden, som han husker sig selv som, og siger, jeg møder en flot mand. Men hvis jeg har kvinder i regression, og de husker sig som mænd, og de så kører igennem, så siger de, ej, jeg møder sådan en flot kvinde. Og der kan man se, jeg ved ikke, hvor det er hendefra i vores kultur eller vores opvækst, men det er meget sjovt at se, at mænd, når de husker sig som kvinder, hopper de ud i tredje person, som den, der oplever det, i stedet for den, der gennemlever det. Hvor kvinderne, de er gode til at være i tilstanden, både som mand og kvinde, når de husker det. Jeg ved, du har også en historie angående noget med allergi, Thomas. Der var ret væsentligt, vi talte om, inden vi gik på mikrofonen. Ja, det er egentlig det er virkelig en interessant ting, ikke? Fordi alle de her allergier og mange af de ting, som vi mange har jo problemer med alle mulige former for allergier, så er det faktisk også sjovt at se, hvordan at ting fra fortiden kan gå ind og påvirke. Jeg har en klient, som havde stort set et, der var rigtig mange ting. Vedkommende ikke kunne spise peber, kartofler, alt der ligesom var natskygge orienteret, og det er der i rigtig mange ting. Og der kom vi tilbage til et liv i middelalderen i Frankrig, hvor klienten var en oldfrue, som havde en masse tjenestefolk på et stort slot, som hun passede, eller havde ansvaret for, og så havde hun en rigtig ond slotherre. Den her slotherre, han voldtog tjenestefolkene, inklusive oldfruen, og for den sags skyld hans egen kone, og han gjorde nøjagtigt, som det passede ham. Han var en ikke særlig rar fyr. Og han havde det med også at slå modstandere ihjel, og ofte så var det meget sådan, malerisk i den ikke så spændende form, og det blev oldfruen så sat til at rydde op og sørge for at blive slettet og gjort rent. Det endte med, at oldfruen her snakkede sammen med andre oldfruer, om de kendte nogle midler til at komme af med folk. Og det viste sig, at rødvin kombineret med nogle sorte skovbær var den perfekte løsning til at slå folk ihjel med, fordi det egentlig gik ind og ødelagde alle personens indvolde. Hun får så arrangeret rødvin med de her bær, og får dem lukket i den her onde slotsherre. Og han får nogle frygtelige smerter og falder om, og der kommer så der bliver tilkaldt en masse læger. Og oldfruen er der selvfølgelig og skal følge med i det her, men er meget nervøs. Og pludselig er der en af de her læger, der siger, jeg tror, at han er blevet forgivet. Så bliver hun så bange, at hun går ind, og der var noget af vinen tilbage med bærne i, og det drikker hun. Og det begynder at smadre hendes egen krop også. Slotsherren dør,
Det gør hun så ikke, fordi der var ikke nok, men alle hendes indvolde begynder at tage skade. Men de fleste af tjenestefolkene på slottet havde fornemmelsen af, at det var hende, der havde gjort det mod slottsherren, men det blev aldrig sagt. Og de passede hende så i over 20 år yderligere, men det kom aldrig sagt, det blev aldrig talt om, at det rent faktisk var hende. Og da hun ikke selv kunne passe på grund af, at hendes eget system var ødelagt, så sammen med klienten fik vi så hende til at trække den energi tilbage, som påvirkede klienten. Fordi nu var det ligesom kommet ud, at vi havde forløst, at det kom ud i verden, at det rent faktisk var hende, der havde slået ham ihjel, så hun indvilligede i at trække sin energi tilbage. Det har så medført, at klienten pludselig i dag kan begynde at spise alle de her ting, som hun ikke har kunnet før. Og det har været virkelig en spændende rejse at se, hvordan noget fra fortiden rent faktisk kunne influere på ting og madvarer og sådan noget som natskygge, som hun i dag godt kan spise. Så det med overbevisningen inde i en selv, der ligefrem kan føre til allergien, at man kan fjerne den også, det er ret imponerende. Ja, der er virkelig mange ting, man kan løse. Weekend nummer 3, der er det, at der laver vi overbygningen. Den anden weekend, der førte man kun hinanden tilbage til et liv, og til dødsøjeblikket og ført ud. I tredje weekend, der går vi videre, som vi laver overbygningen mellem liv, altså liv til liv til liv. Og der kan man fortsætte med lige så mange liv, man vil. Jeg laver både 2, 3 og 4 livsregression, fordi nogle gange det første liv, man kommer ind i, kan godt være et stille, roligt liv, hvor at man måske passer for og ikke kommer ud for nogle store ting, fordi sindet skal lige vende sig til bevidstheden om, at vi har levet tidligere. Og når man så har været igennem det liv og går igennem dødsøjeblikket og går ind i en ny inkarnation igen, andet liv, så kan der godt begynde at komme lidt mere kød på. Det gør man så i tredje weekend. Der begynder man at lave overbygningen, hvor man så kører liv efter liv. Og det er jo meget intenst, især hvis man tager sig en som allergi. Fordi det kan godt være, at der ligger den inkarnation, som du talte om der. Men det kan også godt være, at der nogle gange ligger 3 eller 4 inkarnationer. Der er en, hvor der er blandet modermærker, som man ikke rigtig tænkte over, som jeg fandt ud af, da jeg gik ind og undersøgte. Der er der op mod 80% af modermærker, man har, er indgang eller udgangssår fra tidligere liv. Og der taler man om cellebevidsthed. Men det er ikke ligesom Bruce Lipton, hvor man taler om, at cellen har bevidsthed. Nej, det er bevidstheden om, hvordan cellen har været tidligere. Så når man når til et vist tidspunkt i livet, lad os sige, at man måske er nogen 30 år, og lige pludselig begynder at få ondt i nakken, så kan man gå til lægen og blive undersøgt. Der er ikke noget om, man har fået piskesmæld eller hold i nakken, eller man har bare den her nakkesmerte, der man ikke rigtig kan forklare. Men hvis man så går ned i en inkarnation, så kan det være, i det her tilfælde, den jeg havde, der var det en, der havde været hestetyv. Og hestetyv i USA, i Vesten, det blev kun aflønnet ved en ting. Det var, at du fik lov til at sidde på en hest med et reb om halsen, og så blev hesten slået i bagdelen. Så denne person var blevet hængt. Og det passede, personen var blevet hængt i en alder af 34 år. Så da personen blev 34 år i denne her inkarnation, så begyndte denne her nakkesmerte tilfældigvis at dukke op. Og der er det igen med, det er bevidstheden om, hvordan cellerne er. Men der er blandt andet også med modermærker. Jeg havde en, hvor at, hun på et tidspunkt havde fået et spyd i ryggen som indianer. Og der var der også et modermærke i ryggen, der lignede lidt ligesom et spyd en gang så. Men vi gik videre ned i en anden inkarnation, og der var hun så arbejdet på en havn i, hvad det hedder nu, i Holland, i gamle dage med sejlskiberne. Og der var der en kasse, der var blevet trukket op, hvor at reglingen knak, og denne kasse kom flyvende. Og den røg også direkte ind i ryggen på dengang, den energi, hun var i der, og knækkede ryggen samme sted. Efter de her 2 inkarnationer, hun har været nede at se på, så begyndte det her modermærk at blive mindre. Så det ved, at kan gå ind i overbygningen imellem, altså liv efter liv efter liv, kan man rydde op i mange ting, fordi nogle gange så er det ikke nok med én enkelt inkarnation at gå ind og se på. Fordi tænk på, hvis vi lavede et afsæt i en inkarnation,
der påvirkede så mange inkarnationer senere. Det er meget godt, vi har et par stykker til at øve os i. Jeg har selv været ude for det undervejs, det er, at det at være igennem flere inkarnationer, hvor jeg blev ramt det samme sted af lanser og af pile og alt muligt, fordi det var et mønster, der gentog sig helt tilbage fra en inkarnation, der lå rigtig langt tilbage i tid, hvor mønstret blev skabt, og så er det blevet genafspillet den ene gang efter den anden i scenarier, helt indtil at følelserne var et bestemt sted, som jeg engang imellem fik ondt i den her inkarnation. Men jeg anede bare ikke, hvorfor. Det fik jeg så svaret på igennem regressionerne. Ja. Fjerde weekend, det er så den sidste weekend. Der er du jo så ved at være færdig som regressionsterapeut. Så derved, så går vi igennem det, man kan kalde kendte mennesker. Og der går vi igennem et ret stort kompendium, hvor man kan se, hvem har været hvem tidligere. Og der er det de her mønstre, hvor vi begynder kan se i, okay, hvis du har gjort det tidligere, hvor kommer du så hen? Men weekenderne, både lørdag og søndag, har du så det, man kan kalde klienter, altså nogen udefra, der skal prøve det, og mange af dem har aldrig prøvet det før. Så jeg vil sige, det her forløb på de her fire weekender, hvor du først får lov til at komme ind i indsigten og få en masse teori, og får lov til at prøve det, og når du vælger den terapeutiske side i at tørre at gå ind og se på dine ting, du er igennem, men også det med at arbejde seriøst med et andet elev, der også gerne vil ind og se på ting seriøst. Det udvikler folk rigtig meget, så når du står fjerde weekend, så er du fuldstændig klædt på til at kan være regressionsterapeut i alle afsnit, hvad det angår. Og en af de ting, der er meget, meget fantastisk med regression, det er, når du har været igennem en regression, eller måske et par stykker, så er der ingen dødsangst. Når folk spørger, om de kan få en regression af mig, så siger jeg, ja, det vil jeg da gerne, jeg vil gerne slå dig ihjel. Og så begynder folk at gå, okay, hvorfor siger du det sådan? Fordi jeg hiver dig ind i en regression, og så kører jeg dig igennem livet, alle oplevelser, alle følelser, alt det. Men så fører jeg dig hen til dødsøjeblikket. Og når dødsøjeblikket sker, så hiver jeg dig ud af kroppen. Så får du lov til at beskrive, hvordan du ser ud, hvor du er henne, hvor lang tid du bliver på astralplanet, kan man sige, inden du går over mod dine hjælper eller din gate til at komme op i himmerige, eller hvor man skal kalde det. Så når man har haft en regression, så er der ingen dødsangst, fordi det her, det er bare et simpelt liv ud af de mange. Og det gør også, at man kan få skuldrene ned, hvor man siger, jeg skal ikke nå det hele. Jeg skal bare sørge for, at jeg ikke lægger for meget branden i karkloven til næste liv. Altså, opfører mig med etik og moral. Jeg synes jo også, at det lige er værd at nævne i konteksten her. Der er jo et vældig kompendium af teoretisk viden nedenunder det her. Og vi lærer nogle værktøjer til, hvad skal man sige, til hele forberedelsen af klienten. Og den måde, som vi kan håndtere tingene på. Og hvad er det, der sker undervejs. Og hele det at få skabt værktøj til at lade klienterne møde deres guider og skytsånder og så videre, og det at skabe det rum, hvor det kan lade sig gøre, som en fælles platform for hele den rejse, man skal på. Så der er en stor del af det her, som også handler om forståelse, etik, beskyttelse, hvordan man sikrer, at alt det her, det går godt. Det, der kan ske undervejs i det, hvordan man altid er der og kan redde klienten ud, han har sagt. Det er ikke noget, man kan gøre med sig selv. Man skal have en til at guide og styre tingene, ikke, som har forstand på det. Og alt det får man med i bagagen, sammen med, ja igen, en masse spændende, dejlige kolleger, lad os kalde det. Andre medstuderende, som du kan få en masse gode oplevelser sammen med bagefter også. Præcis. Selve uddannelsen, den starter i januar måned. Og det er fire weekender. Uddannelsens pris er 12.000 kroner for de fire weekender, og det er med overnatning, koster logi på Møen i High Vibration Centeret. Men jeg kører early bird, så hvis du tilmelder dig før 30. november, så får du 2.000 i rabat. Så for 10.000 kroner, fire weekender,
kan du være regressionsterapeut. Ikke vi skal bruge for meget tid her i denne podcast på økonomi, men jeg kan sige, at der er rigtig, rigtig mange af klienterne, der har valgt at bruge det, og en regression ligger meget forskelligt fra person til person i landsdel, men den ligger fra en lidt over 1.000 kroner op til en 3.000 kroner. Så kan du selv lave regnestykket, hvor mange klienter du skal have. Og jeg kan sige, at der er rigtig mange, der gerne vil prøve det. Så det er en god investering. Men når man har taget regressionsuddannelsen Past Life, så hvis du vælger at vil gå videre, så er der en overbygning, der hedder liv mellem livene. Ikke, vi skal gå for meget ind i det her nu. Men jeg ved, Thomas, det er der, hvor du nyder at arbejde. Hvad er der unik ved livet mellem livene i korte ord? Fordi vi kan lave en hel podcast om det. Det kan vi sagtens. Jeg vil sige det på den måde. Hvis man søger efter en årsag til, hvorfor vi er her, og hvad er vi her egentlig for, så er det i livet mellem livene, at du for alvor får lov til at få indsigt i dig selv, men i dig selv på et højere plan, i dig selv i et område, hvor der ikke er tid, i et område, hvor du har rådgiver, du finder ud af, hvem der er dine sjælevenner, og der er en mening med det hele. Altså, det er der, hvor man kan sige, hvad er meningen med livet? Ja, det får du faktisk en frygtelig masse svar på, når du finder ud af, hvordan vi selv tilrettelægger hele vores inkarnation, hvor mange der rent faktisk er med til at involvere sig i det. Og det at forstå, at vi er ansvarlige for alt, hvad der sker mod os selv, det er en svær en at komme hen over. Men når du har forstået det, så vender rigtig meget af forståelsen omkring, hvorfor jeg egentlig er her. Det vender sig om på den rigtige måde. Så jeg glæder mig til, hvis vi skal have snakken om livet mellem livene. Det laver vi også en med, bare roligt. Men her til sidst vil jeg gerne fortælle en meget, meget personlig historie, som jeg var igennem, som fik mig ud af, man kan sige, ud af komfort, ud af balance. Da jeg tog min klerianceuddannelse, så mødte jeg en masse klienter. Man skulle have prøveklininer under min klerianceuddannelse. Og der stødte jeg på rigtig mange, der havde været udsat for det, man kan kalde overgreb. Seksuel overgreb. Incest. I min verden eksisterede det ikke. Og jeg skal lige sige, da jeg tog min klerianceuddannelse, var jeg 31 år. Begrebet incest eller overgreb eksisterede ikke i min bevidsthed. Og jeg mødte rigtig mange, der havde været udsat for det. Både mænd og kvinder af mine terapeuter. Og jeg ved, universet har en meget, meget effektiv måde at gøre ting på. Så når man har en klient, så skal man lytte efter, hvad man fortæller klienten, fordi du kan også bruge det selv. Så jeg blev nødt til at reflektere over og tænkte, har jeg været udsat for overgreb? Har jeg været udsat for noget? Jeg er opvokset alene med min far. Og jeg begyndte at tænke, nej, ikke umiddelbart. Og jeg gik tilbage og så, og nej, der var ikke noget. Så jeg kunne ikke finde en årsag til, hvorfor er jeg støttet på det her med de her overgreb. Jeg arbejdede sammen med et andet transmedie over i USA, hvor jeg rejste rundt nogle gange, Gregory Postman. Han havde nogle børn, der boede i Miami. Han boede i North Carolina, og nogle gange tog vi så ned og besøgte hans familie, børn i Miami og i Everglades. Hver gang jeg var i Miami, så havde jeg lyst til at tage ned til Key West. Jeg havde altid et billede med, at jeg sad på kajen og så solnedgangen og drak en pina colada. Og der tog jeg mig selv nogle gange i og tænkte, pina colada, okay, det var ikke særlig maskulint. Ikke? Men jeg tænkte, nej, den var dejlig, det var en dejlig sommerdrink og dernede. Men jeg havde bare altid lysten til at tage ned til Key West. Første gang, jeg var der nede i Miami med Gregory, så gad han ikke rigtigt. Han synes, der var for langt at køre derned og alt det. Så vi tog bare tilbage til North Carolina. Næste gang, jeg var i USA, og vi var i Miami, så sagde jeg, nej, jeg vil altså til Key West. Så vi kørte stille og roligt derned af, og jeg kom ned til Key West, og jeg havde bare en følelse af, at jeg kendte det hele i Key West. Jeg kunne gå rundt og kende Key Lime Pie og Sloppy Joe og alle steder, det sydlige punkt. Og på et tidspunkt, så sad jeg på en strand ved en palme i sandet og slappede af. Og jeg følte bare sådan, wow, jeg havde det rigtig godt i kroppen.
Jeg havde det virkelig fantastisk. Så jeg tænkte, det var rart at komme herned i Key West og alt det her. Men jeg undrede mig sådan over, hvorfor havde jeg det her overblik over alle steder, jeg kendte tingene dernede. Så da jeg kom hjem derfra, så tænkte jeg, nej, jeg bliver nødt til at gå ind i en regression og finde ud af, hvad det handler om. Så viser det sig, at i 1941 blev jeg født i Washington, State of Washington, op ved Seattle, i det, man kan vel kalde en bondefamilie, kornfamilie, eller amerikansk rednecks. Og min mor døde i barselssengen med min lillebror. Jeg var pige og voksede op der med to større brødre og en far. Og i det her, hvad det hedder nu, fællesskab eller den her familie, der begyndte jeg at blive udsat for overgreb. Både af min far og min ældste storebror. Det var ikke særlig behageligt. På et tidspunkt, da jeg når en alder, vælger jeg så at stikke af hjemmefra. Og der var vi ved at nå op i 60'erne, de glade 60'er, med fest og farver. Og der tog jeg igennem tværs gennem USA med nogle andre hippier, eller hvordan man skal udtrykke det, nogen der levede det frie liv, og kørte igennem USA. Og jeg endte så diagonalt modsat hjørne nede på Key West. I det liv der ville jeg ikke forholde mig til den smerte, til det overgreb, der forholdt, fordi jeg valgte at bruge stoffer. Jeg tog meget LSD og andre bevidsthedsudvidende stoffer i den tid i 60'erne. Og jeg endte på en strand, hvor jeg døde af en overdosis. Og jeg kan huske, det dødsøjeblik, jeg gik igennem, det var ligesom at se nordlys. De der plasmafarver på himlen, og havde en dejlig varm følelse og lå i det varme sand. Og jeg driftede bare væk og døde. Så jeg nåede aldrig at forholde mig til den smerte. Og jeg døde så i Key West i 1968, som denne pige. Og jeg blev så født inde i København 1971. Og derved, da jeg så starter med at åbne op for denne her klæriante evne og møder klienterne, så i stedet for at jeg skulle genopleve det igen, så fik jeg lov til at få den erindring via deres smerte, hvordan det havde været at være udsat, for jeg ville ikke forholde mig til min egen læreproces. Jeg har så været inde i inkarnationen igen flere gange, for at se om, hvem var den far, og hvem var de brødre. Det får jeg ikke lov til, for det var ikke vigtigt at finde ud af, hvem var det, der lavede overgrebet. Det var bare vigtigt at komme ind og lære det her. Så derved så er der mange ting, der ligger latent, hvor man agerer og reagerer uden, men der måske har en binding til tidligere liv. Og jeg gik så ind og fandt papirerne, og fandt ud af, at på den strand, hvor jeg sad, og havde det godt, som Dennis, i Key West, det var akkurat der, jeg døde, som den pige i 1968. Jeg fandt hendes navn, og jeg fandt hendes papirer, og alle de ting. Og der vil jeg sige, det er ret vildt, når man finder sig selv i et tidligere liv. Især hvis man kan stå på sin egen grav. Jeg har mange elever, jeg har haft igennem, hvor vi har kunne gå tilbage, fordi Google eksisterer, der er kirkebøger, der er en masse ting. Vi kan gå tilbage og finde os selv. Og der vil jeg sige, der rejser hårene sig op. Ikke det er det, man skal, men jeg vil i hvert fald sige, det var en meget, meget intens oplevelse, og dem har jeg haft en del af selv. Jeg kan jo kun supplere, jeg har fundet mig selv i, i England, der har de kirkebøger, der går helt tilbage til, jeg tror det er 1100-1200-tallet, med fantastiske noter om mennesker og steder og så videre, så jeg fandt mig selv også over i England med navn og det hele. Så det kan jeg også lade sig gøre. Ikke at det nødvendigvis er vigtigt, men det er som regel bare en del af det her med at øge tilliden til det, man kommer igennem. Jeg kan så sige, at jeg har været så heldig, kvært at jeg har taget din Open to Channeling uddannelse også, at de hjælpere, som jeg fik, og dem, der hjælper mig som medie, kan man sige, de er med mig her i regressionerne også. Så tit, når jeg siger noget meget intelligent, så kan jeg jo godt høre, okay, det var lige lidt mere intelligent, end jeg måske selv var, ikke? Så jeg får en masse hjælp undervejs i det. Og det er jo en del af det, at kunne åbne op for ting, og modtage, hvad skal man sige, hjælpen til at se. Nogle gange, så er man i situationer, hvor
man som almindelig menneske, som terapeut, sidder og tænker, hvad fanden sker det her? Så er det rigtig rart at lige få lidt hjælp til at få den folde ud. Hvad er det egentlig, vi sidder og kigger på her? Og så kunne stille de rigtige spørgsmål, som pludselig bringer tingene ind i det rigtige perspektiv. Ja. Så du behøver ikke at tage regressionsuddannelsen, fordi du vil ud og arbejde som terapeut. Men du får alle værktøjerne, du bliver klædt på til det. Men det er meget sjovt, at hvis der var flere, der valgte at bruge det, hvordan vi kunne forløse stridigheder, og også ting, der blokerer os. Og især dødsangst. Der er rigtig mange mennesker, jeg oplever, især som transemedie, hvor de prøver at overleve livet, i stedet for leve livet. Og det er en af de vigtigste ting fra den anden side, hvor de siger, få nu skuldrene ned og lev livet. Lær af det. Grund til, at ting kommer ind i dit liv, det er, fordi du har bestilt det. Der er intet, der overgår dig. Det tilgår dig. Og der nogle gange er det lidt at se i facitlisten og sige, okay, hvorfor kommer det her? Kan jeg gøre det nemmere, i stedet for at jeg skal gennemleve det? Så jeg er dybt taknemmelig for, at jeg kunne gå ind i en regression og se, at jeg har været blevet misbrugt og få forståelsen af, hvad det vil sige, i stedet for at jeg skulle gennemleve det igen. Og det er jo der igen med, at når man så også bruger det til at finde ud af, ligesom vi har været Shaolin-munke, det er også underholdende. Fordi vi har jo stadig den egenskab, at vi godt kan lide skæg i gaden. Ja, ja. Ja, det er at ligge lige på vippen i forhold til, hvad der er. Normen, det er vi ret gode til. Ja. Og trække den lige til kanten. Præcis. Men jeg vil sige tak for dit indslag, Thomas. Ja, selv tak, Dennis. Og tak til dig, lytter, fordi du valgte at lytte til denne her special igen.